3, 4, 5, 6, 7, 8, Det gider vi 9, ikke at tælle. 10, 11, 12, 13, 14 kort. 14, 13. Kan du drive subdescen? Lad os se. Der er Bailey fans. Karaman Samar. Igen Changers. Og Han der Weinfelder. Weinfelder. Ja, det er en eller anden. En igen. Kukke. Og en igen. Og Gabriel. Og Rose. Og Skrolæsk. Og Louise. Daniel Alves. Bayern München. Vinder 7-1 over Roma. Vi skal også se Et eller andet og sådan. Sådan, det var dem, vi skulle have i dag. Farvel!